Undskyld afbrydelsen, men vi har et problem. Undskyld afbrydelsen, men vi har et problem. Det lykkedes mig at arbejde i 2 timer uden afbrydelse. Det lykkedes mig at arbejde i 2 timer uden afbrydelse. Det lykkedes mig at undgå at ramme barrierer. Det lykkedes mig at undgå at ramme barrierer. Ballet er underholdning uden sprogbarrierer. Ballet er underholdning uden sprogbarrierer. Internettet er en stor kilde til underholdning. Internettet er en stor kilde til underholdning. Ingeniører bestræber sig på at finde kilden til problemet. Ingeniører bestræber sig på at finde kilden til problemet. Jeg vil bestræbe mig på at tilpasse mig til det nye miljø. Jeg vil bestræbe mig på at tilpasse mig til det nye miljø. Du bør snart tilpasse dig selv under den nye omstændighed. Du bør snart tilpasse dig selv under den nye omstændighed. På grund af uforudsete omstændigheder er jeg tvunget til at udsætte vores møde. På grund af uforudsete omstændigheder er jeg tvunget til at udsætte vores møde. En uforudset vanskelighed er opstået. En uforudset vanskelighed er opstået.